Aalborg har man fundet ud af, hvordan man udnytter de evner, som børn, som har diagnosen Aspergers syndrom, har. Ja, for i stedet for, at eleverne må give op og ende på offentlig forsørgelse, så vender skolen talenterne til deres fordel, så de unge mennesker kommer ud på arbejdsmarkedet. Ja, vi skal have alle de der paragraphs til kun at fylde 50% i bredden. Undervisningen er i fuld gang på Aspit i Aalborg, hvor 30 elever lige nu har sin gang. Under tirsdagsmappen, der ligger opgaverne 12 og 13, og de er sådan lidt mere solide. Der er høj koncentration i klassen, men sådan har det ikke altid været. Jeg har haft meget fravær før i tiden. Jeg har altid lidt meget fravær. Især i folkeskolen. Der kom jeg op på 90% eller 95% fravær. Og de andre tilbud, jeg har været igennem, efter jeg fyldte 18, der har jeg også haft fravær. Men det ændrer sig her, efter jeg startede herude. Jeg har stort set ingen fravær. Ronny har diagnosen Aspergers syndrom. Han er meget intelligent, men har altid haft problemer med at begå sig i en almindelig skole. Er der nogen, der har løst den her opgave nævneværdigt anderledes? Noget vi skal se på? De har forskellige sociale vanskeligheder og forskellige vanskeligheder i forhold til indlæring. Og så har de som oftest også en historie af at have fejlet i det ordinære uddannelsessystem. På Aspit tager man hensyn til elevernes problemer ved at undervise i små klasser og have længere forløb med de samme fag. De vender den høje intelligens, der tidligere har været en stor ulempe, til en fordel, så eleverne kan få jobs inden for IT. For få år siden havde Ronny ellers opgivet at få et arbejde. Jeg var stort set ligeglad med alt. Der var ikke noget, der betød noget. Men det gør det helt klart nu, for nu har jeg en grund til at lave noget. Før der ventede jeg også egentlig også bare på at få min invalidepension. Men det er jeg så glad for at blive stoppet, for jeg vil da langt hellere i arbejde. Vi har jo flere, som har haft førtidspension som alternativ. Nu er det jo praktisk talt umuligt at få, og det betyder, at man skal i uddannelse. Så mange af dem ville jo også skulle have været presset igennem flere forsøg i det ordinære uddannelsessystem. Og de er bange for det og nervøse for det selvfølgelig. På Vester Hassing skole har de haft 2 elever fra Aspit i praktik til at hjælpe med IT. En af dem er efterfølgende blevet ansat. De ser mange fordele ved at ansætte en med Aspergers syndrom. Altså, det er elever, der er meget dedikeret på netop IT, og det er elever, som rigtig gerne vil gøre en forskel for andre, og som også er meget taknemmelige for at få lov til at komme ud i det, som de kalder en rigtig verden. Altså det der med, at de faktisk gerne vil gøre en forskel. Det oplever vi, at det er noget, der giver dem rigtig mange ting. På spilvirksomheden Sego har man ansat 2 elever fra Aspit, som begyndte som praktikanter. En af dem er Thomas Jensen, der stortrives med jobbet som programmør. Det er et dejligt sted. Det er et fedeste arbejdsplads, jeg har oplevet i Aalborg og mig. Så. Thomas gik fra at have det svært socialt til nu at trives på en normal arbejdsplads. Ansat på fuldstændig samme vilkår som alle andre. Han er rigtig god til at gå ind til en opgave med kritiske øjne og vil gerne lave det så perfekt som muligt. Og jamen, der bruger han alle hans evner, og der kan man sige, der er han rigtig god til ligesom at få det til at sidde lige i skabet. Hvordan tror du, det ville have set ud for dig, hvis ikke du havde gået der og var endt her? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det tør jeg næsten ikke at tænke på, fordi det har hjulpet mig rigtig meget. At have de små klasser, de har sådan noget, for jeg har prøvet andre uddannelser, hvor der var så mange mennesker, at jeg ikke rigtig kunne holde ud til at være der. Så. Tilbage på Aspit i Aalborg drømmer Ronny om et job som programmør. Han skal snart i praktik for at arbejde med det, han for få år siden troede var umuligt. Jeg er blevet meget mere glad generelt i min hverdag. Meget mere åben. Taler mere med andre folk. Udover det, så kan jeg bare, altså, mine forældre og mine venner, de siger også, de kan tydeligt mærke på mig. Jeg er bare en mere tilfreds person nu. Det er svært at beskrive. Det er bare vidunderligt. Og indtil videre har 80% af eleverne på skolen fået sig et arbejde. Ja, Morten, og så skal vi en tur rundt i regionen. Det skal vi, og vi begynder i Musikkens Hus i Aalborg. I dag havde Aalborg Symfoniorkester besøg af trompetist Niels Hede, der er hjemme i Nordjylland for en kort bemærkning. Det er fantastisk at opleve, at Aalborg, eller regionen, har fået så fint et musikhus her, hvor symfoniorkestret bor. Nu har jeg lige lyttet lidt til prøven, og det lyder fantastisk godt.
Han blev som barn adopteret til Danmark fra Korea og voksede op i Hjørring. For 10 år siden fandt han hans biologiske forældre, men der var en sproglig barriere. Så hvis det var, at jeg skulle fortsætte med at have en relation med dem, blev jeg nødt til at lære koreansk. Så jeg tog et års orlov i Korea for at lære sproget og vendte aldrig tilbage. I Korea endte han med at spille i Seoul Philharmonic Orchestra, og selvom det er langt fra Danmark, var det ikke den store omvæltning. Det er jo samme musik, der bliver spillet i Seoul, som bliver spillet i Aalborg og New York og Wien for den sags skyld. Så det er Beethoven og Mozart og Strauss og så videre. Så det sprog, vi arbejder i, er internationalt. Han har dog ikke glemt den region, han voksede op i, og afviser ikke at komme tilbage. Jeg tænker, at det er svært at spå om, men en af grundene til blandt andet, at jeg vælger at komme tilbage og se regionen og se symfoniorkester, er jo, at det måske vil være en mulighed i fremtiden for mig at vende tilbage og spille i det orkester, der hører til den region, hvor jeg er vokset op. Børglum Kloster er i fuld gang med at varme op til vinterferien i næste uge. Der vil være aktivitet for alle i alle aldre. Du kan blandt andet komme til romantisk middag på caféen og fejre valentinsdag. Og for de mindste vil der være mulighed for udklædning og tyndeslagning, mens det ældre publikum kan nyde kunst i mange farver og former. Det er ikke første gang, men det er nu vi som noget nyt prøvet at samle nogle forskellige kunstnere i samme lokale her. Og der har vi så fundet, det er primært nordjyske kunstnere, vi har samlet her. Erik Peitersen er lige på visit, men ellers er det nordjyske kunstnere. Vi ruller ned efter noget hjælp. Ved Sygehus Syd i Aalborg blev der i dag afhentet 16 dialysemaskiner og en kuvøse til for tidligt fødte børn. Vi har haft dem til at stå, i hvert fald i halv år, hvor de bare har stået og ventet, men nu kom dagen så, hvor vi kunne få dem skibet afsted. Det er Børns Håb i Aalborg, som sammen med Røde Kors henter udstyret, så de kan sende det til Bosnien, hvor flere hospitaler er ødelagt af oversvømmelser. Det forlænger liv, det gør det, og det højner deres livskvalitet. Det er virkelig, virkelig stor værdi for dem og for os og for hele samfundet, synes jeg. Det er lidt det, vi er sat i verden til. Vi har fokus på sårbare rundt omkring i verden, og da vi blev spurgt af Barnets Håb, om vi ville være med i det her projekt, så sagde vi ja, det vil vi gerne. Det er lige præcis på et af vores fokusområder. Det gør ikke noget, at udstyret er brugt, for det, de har i forvejen i Bosnien, er ødelagt af oversvømmelserne. De er taget lige direkte ud af drift, så det vil sige, at det er fuldt funktionsdygtige maskiner, som har overholdt diverse eftersyn og så videre, så de kan sættes i drift med det samme. Apparaterne bliver sat i gang allerede om et par måneder. Tip os gerne om gode historier, som regionen rundt bør komme forbi og fortælle om, og det kan du gøre på denne her mailadresse, der hedder redaktions@tv2nord.dk. Forleden der var der rigtig gode muligheder for at se en asteroide stryge forbi jorden med 1,2 millioner kilometer. Altså højt oppe i luften, hvis man man kunne se den, hvis man så vel at mærke havde en stor nok kikkert. Og sådan en kæmpe stor kikkert, det har amatørastronomerne i Aalborg. Den står højt placeret ude i det, der hedder Golfparken. Og vi kiggede forbi for at se, om vi kunne få et lille glimt af denne her asteroide. Urania-observatoriet i Aalborg. Når solen forsvinder bag horisonten og himlen begynder at blive mørk, ja, så er det, at medlemmerne af Nordjysk Amatørastronomisk Forening indfinder sig. Det har været så godt vejr i dag, der har været blå himmel. Og blå himmel, det er jo simpelthen bare så ikke så meget luftfugtighed i luften. Det er helt ideelt til film og kigge sådan objekter i rummet. Aftenen og natten før spottede amatørastronomer i foreningen en asteroide, der gled forbi på nattehimlen. Måske er det muligt at finde den igen i aften. Formanden gør den kraftige kikkert klar. Det jeg har her, det er forskellige okularer, jeg kan sætte ind her. Og det jeg så starter med nu, det er så en 60 mm. Når man det er oppe i længden, de 4 meter, så får man forstørrelsen. Og vi kan køre lige fra 5 gangs forstørrelse